så alle sammen velkommen tilbage til den anden torsdag i december, må det jo være. For mig så er det stadigvæk den samme dag, juletræet, det står der. Det er ikke kommet op endnu, som I så i sidste uge, må det komme op. Men så er udenfor, så skal vi ligesom have lavet en juledekoration. Jeg har lyset. Jeg har noget lær. Og så skal vi have skaffet noget kristjørn. Det har vi jo lige derom, så det gør jeg lige om og plukker. Og vi spiller lige, introen, den har vi jo hørt, det er jo ikke i Haven med Kim. Jeg stiller lige kameraet her, og så plukker vi lige noget gran og noget kristjørn og sådan noget. Og så skal jeg lige i gang med at lave den her forhåbentlig fine juledekoration. Med hensyn til gran, så får jeg faktisk lidt et lille problem. Fordi at jeg plejer at tage hernede fra, men nu kan jeg blive nødt til at tage herfra. Sådan en gren som den der. Måske. Nå, kan jeg ikke lige klippe over med en hånd? Jeg stiller lige kameraet, så må vi se, hvad der sker. Jeg fik den med, så skal vi have taget nogle kristjørn. Der skal være nogen med en masse bær på, fordi jeg laver det udenfor, og ikke gider at gå op og kigge i kassen med julepynt, før jeg ligesom skal til at hænge det op. Så der er jagt med i skoven, så har jeg ikke noget pynt. Derfor så er Christian blad af bærene nødt til at være så meget pynt som overhovedet muligt, så jeg tror lige at læse det her om på en af de andre sider. Og prøv at se heroppe, har man det jo. Der var mange. Har jeg fået plukket det hele? Det er lige der. Og der har vi simpelthen den tallerken, der bliver det sted, hvor vi skal, skal lave årets juledekoration. Men alt det her med, hvordan vi laver juledekorationen og sådan noget, jeg tænker, at det bliver til en ikke sådan en decideret hurtig timelapse, som jeg har lavet, som jeg plejer at lave, men en lidt mindre en, sådan hvor jeg bare sætter hastigheden op på, hvad hedder det, 16. Det kan godt være, at det, den her omgang, der kommer den ned og være på 4-8 stykker, sådan så I kan se, hvad jeg laver. Med noget dejlig julemusik, men det samtidig ikke bliver alt for langsomt at kigge på, så er i gang. Juledekorationen simpelthen færdig, og det var sådan, den kom til at se ud. Er den flot? Nej, men det er det jo aldrig, når jeg laver noget. Men den tjener det formål, den skal, nemlig at kunne skabe noget
noget julehygge og op på mit lille snatbord deroppe. Men, men ja, det var alt for den her anden december video, som så er, det her det er simpelthen den 28. november, må det være. Men for jer er det jo en december video. Det her er slut for anden december video. Næste gang, der skal vi ud og se på noget, noget julebund indtil videre, så ved jeg, at der er noget fra Storcenter Nord. Der skulle gerne komme mere på, men det er sådan ligesom rundt, hvor der ligesom er noget pænt julebund, noget juledekorationer og sådan noget. Af meget stor skala. I har selv set, eller måske har I set min video fra Storcenter Nord sidste år med det her nisselandskab. Det kan jeg godt sige. Det var der igen, plus et ekstra. Men ja, det var alt for den her gang. Jeg håber, at det er næste gang, hvor jeg skal ud og kigge på, på julepynt. Og så den 24. december, der ønsker jeg god jul og lige læse op fra det her lille juleevangelie, som jeg fik op i kirken op i Hundsund på et tidspunkt. Men ja, indtil da, som her som tid, ganske fantastisk. Hej hej.